Musikanterloftet på Rosenborg Slot er malet af Frans Klein i begyndelsen af 1600-tallet. Det er et maleri, der består af flere dele. Nogle af delene er malet på træ, og nogle er malet på lærred. Maleriet er taget ned af loftet, fordi træpladen er revnet flere steder. Og derudover så er billedet meget snavset, fernissen er kraftigt gulnet, og en hel del af de mange retuscher er kraftigt misfarvet. Det ser vi blandt andet her på den unge mand her. Maleriet har først været hos møbelkonservatoren for at blive limet, og nu er det så nået til mig. Jeg er malerikonservator, og jeg skal sørge for, at farvelaget har det godt, og at det bliver rent og pænt at se på. Det første jeg gør, det er at dokumentere maleriets tilstand. Det vil sige, at jeg fotograferer og viser, hvordan billedet ser ud, når det kommer i mine hænder. Jeg er i gang med at registrere og markere her på min computertegning de skader, jeg kan se på maleriet. Det er ældre skader, som er retuscheret, eller det er nyere skader, som endnu ikke har fået en behandling. Nogle gange så finder jeg også nogle andre ting på malerierne. Det kan fx være spor, der fortæller noget om, hvis et maleri er blevet ændret på den ene eller den anden måde. Og det er tilfældet på det her billede. Det er nemlig sådan, at billedet har haft en helt anden facon. I dag er det jo en lang, aflang rektangel. Og tidligere har det altså været et flerkantet maleri, hvor det har haft skråkanter, som her. Og den her trekant, den er sat på ved en senere lejlighed. Den fortæller os, at maleriets oprindelige placering har været noget anderledes end den måde, det sidder på i dag. Men hvordan, det ved vi ikke. Det fortæller den ikke noget om. Når jeg er færdig med at notere alle de ting ned, jeg har set, så er jeg sådan set klar til at gå i gang med selve konserverings- og restaureringsarbejdet. Det er vigtigt, at jeg har fået alting med, alle de ting, jeg har kunne komme i tanke om at notere, fordi når jeg først begynder at rense gammel fernis af og gamle retuscher, ja, så forsvinder mange af sporene. Efterhånden som jeg arbejder på billedet, så dukker der nogle gange nogle nye spor op. Det kan skyldes, at sporene har været dækket af gamle retuscher, overmalinger og den slags. Og de bliver også noteret på tegningen. Og tilsammen så udgør alle de her spor jo maleriets historie. De fortæller, hvad maleriet har været igennem i sin levealder.